Velkommen til Bæredygtighed i virkeligheden. Det er her, vi forsøger at gøre det nemt at handle bæredygtigt på alle mulige fronter. Indtil videre, der har vi snakket lidt om, hvad bæredygtighed overhovedet er, om fødevarer, om vores tøjforbrug og om investeringer. I dag der er temaet verdensmål nummer 5, nemlig ligestilling mellem kønnene. Men vi vil også komme lidt ind på diversitet bredere set, altså det, man også kunne kalde mangfoldighed. Ja, og altså har vi ikke ligestilling i Danmark? Vi er jo så frigjorte, og i 70'erne havde vi jo rødstrømperne, og kvinder må stemme, og vi har fri abort, og jeg tænker, vi der er ret multikulturelle og nogle tolerante typer, så er alt ikke bare fint? Det korte, præcise, faktuelt korrekte svar er nej. Selvom vi i forhold til mange andre steder i verden har klart bedre forhold, når det kommer til at være et andet køn end mand, have en anden etnicitet eller seksualitet eller et handicap, så er vi på ingen måde i mål, når det kommer til at opnå ligestilling. Tværtimod er det gået lidt den forkerte vej. Den gode nyhed er, at vi kan alle gøre noget. Ifølge FN har vi allerede den fornødne viden, teknologi og ressourcerne til at indfri verdensmålene. Og derfor blandt andet opnå ligestilling og sørge for, at menneskerettighederne overholdes alle vegne. Så hvad venter vi på? Godt spørgsmål, og for at blive lidt klogere på alt det, så har vi inviteret dig, Sara Louise Mur. Velkommen til. Tak skal du have. Du er professor på CBS, og så er du forsker i ledelse, og har blandt andet skrevet bøger om ledelse og om køn. Hvordan kan det være, at du har kastet dig ind i alt det? Det er sådan et godt spørgsmål, jeg elsker at få det. Jeg nogle gange siger, at det er sådan lidt tilfældigt, men det er det nok alligevel ikke. Jeg er jo vokset op der i 70-80'erne. Nu nævnte de selv 70'erne. Der hvor vi alle sammen var lidt orange og brune alle sammen, og meget lige, og jeg fik at vide, at selvfølgelig kunne jeg det hele. Og jeg kan huske sådan nogle øjeblikke, hvor jeg har stået og sagt, jeg er suveræn. Og det var den mest naturlige i hele verden for mig. Og så sker der et eller andet, når man sådan vokser op, og specielt vokser op i 90'erne. Jeg tænkte ikke så meget over ligestilling, og jeg tror ikke, det var før, at jeg skulle have børn. Der skete bare et eller andet, hvor jeg tænkte sådan lidt, det var da ikke helt rigtigt, det der, jeg blev fortalt. Der er faktisk et eller andet her, der ikke er helt rigtigt. Og det var både i forhold til børn og barsel og arbejdspladsen, og den måde, man bliver set på, og de kompetencer, man forventes at have, de valg, man forventes at tage, og alt sådan nogle ting. Og så begyndte det sådan lige så stille og roligt at snige sig ind. Jeg endte med at skrive en Ph.D., hvor jeg lavede en ret dybfølt kritik af mangfoldighedsledelse, fordi jeg mente, at det skulle være antikategorisk. Altså, at vi ikke skulle begrænses sådan af kategorierne. Den var meget smuk og meget utopisk. Og jeg havde 3 fantastiske år med bøgerne, eller næsen i bøgerne. Men bagefter der fandt jeg bare ud af, at det er rigtig svært. Der er nogle strukturer og nogle kulturer, der gør, at det er rigtig, rigtig svært for os. Og så blev det ved med at poppe op. Og nu er det ligesom blevet sådan lidt et ikke-valg på en eller anden måde. Og du har på et tidspunkt sagt til mig, at du jo egentlig mest er ledelsesforsker. Det er faktisk det, der er dit område, men du ofte bliver brugt i forbindelse med køn. Men hvordan kan det være, at det emne bliver ved med at trække i dig, eller hvorfor tror du, at du bliver ved med at blive spurgt til det? Altså, er det her et ledelsesproblem, eller er det et kønsproblem? Der er mange svar i det spørgsmål. Der er mange spørgsmål i det spørgsmål. Man kan starte med at sige, at når jeg er ude og holde oplæg, så siger jeg altid til virksomheder, at de skal tænke over repræsentation. Altså, hvem er det, de inviterer ind til at tale om forskellige fag? Og der plejer jeg så at sige lidt for sjov, altså nu er jeg her i dag for at tale om diversitet eller køn, eller hvad nu er jeg normalt er ude at tale om. Men jeg er jo faktisk ledelsesforsker. Altså, jeg forsker i magt, kultur og ledelse. Men det bliver jeg aldrig spurgt om. Og ret tit, når jeg er ude og tale, så er der måske også en anden taler, sådan en motivational speaker eller et eller andet før mig, og det er ofte en mand. Og så bliver de også sådan lidt, det havde vi ikke lige tænkt over. Så det var den ene del af dit spørgsmål. Når det så er sagt, så er det jo også et område, jeg brænder rigtig meget for. Så det er jo også et område, jeg har profileret mig mere og mere på. Og i forhold til de tidligere spørgsmål, hvorfor jeg endt her, jeg tror også, jeg har omfavnet det mere. Hvor tidligere forsøgte jeg sådan lidt ikke at gøre det en del af mig, fordi ligesom det her med, at der er også rigtig mange kvinder, der siger, at de vil ikke ansættes på en kvote. Det skal ikke være, fordi jeg er kvinde, etc. Så tror jeg bare, at specielt i min forskning omkring bias og alle de her ting, men det er specielt, at jeg identificerer mig som kvinde. Det kan jeg lige så godt også omfavne i mit arbejde og i den passion, jeg har. Så jeg er måske også blevet lidt mere aktivistisk på mine ældre dage. Og det vil sige,
det der ikke-valg altså er kommet meget op. Det er simpelthen ikke et valg for mig længere. Det er en nødvendighed. Også hele den her MeToo-bølge, som vi måske kan komme ind på. Det er meget aktuelt. Jamen, jeg tænker, at vi skal dykke sådan lidt mere ned i det overordnede tema for i dag. Og blive lidt klogere på, hvad handler ligestilling egentlig om? Ja, det er jo et vildt simpelt spørgsmål. Ja. Det handler jo selvfølgelig om rigtig mange ting. For mig, der handler det rigtig meget om lige muligheder. Og det gør det, fordi når vi taler ligestilling, så taler vi ofte både diversitet, og vi taler inklusion, for eksempel. Og hvis vi taler diversitet, som rigtig mange gør, så kommer vi ret ofte til at komme ud i sådan en tællelogik. Så handler det om, når skal vi være 50-50, eller skal vi bare være ens, eller de der sådan lidt uproduktive, synes jeg, problematikker. Så for mig handler det jo egentlig ikke nødvendigvis, om vi skal være 50-50 på enhver arbejdsplads, men det handler om, at alle skal have lige muligheder for at udføre det potentiale, de nu engang har. Og om det er at være leder, eller om det er at være hjemmegående, det er jo op til individet selv. Men som det er nu, så er det ikke et frit valg. Og det kan vi også komme mere ind på, hvis det er. Men det er helt, det basale, at det ligestilling handler om for mig, det er, at vi skal have nogle af de barrierer, som forhindrer vores frie valg, og forhindrer meritokratiet, væk. Jeg ikke tror, jeg kender. Meritokratiet. Så det her med, at vores samfund er bygget op efter et meritokrati, så er det dem med de bedste meritter, dem med de bedste kompetencer, som sidder på toppen af samfundet. Så det er meritterne, kompetencerne, der afgør, om man bliver ansat. Så hele den her med, at vi skal jo ikke gå på kompromis med kompetencerne. Det er jo et forsvar for meritokratiet. Okay. Hvor jeg vil gå ind og sige, at det er en myte, at vi har det i forvejen. Som vi kan folde lidt ud, hvis I gerne vil. Ja. Jamen, jeg synes det er godt, at vi bare kan gå ind i det. Ja. Fordi nu siger du, at vi skal have lige muligheder, mænd og kvinder. Og der tror jeg, at der sidder mange og tænker, jamen det har folk vel. Altså vi er vel et meget lige samfund på den måde. Ja, du svarede nej lige før, og så kan jeg også sige nej. Og jeg arbejder med 3 myter. Den ene, det er myten om lighed, det andet er myten om meritokratiet, og det tredje er myten af det frie valg, og de hænger sammen. Og det første, det er jo myten om lighed og myten om ligestilling. Og det er jo fordi, vi var et af de første lande, som gav kvinderne stemmeret og fik nogle gode barselsordninger for kvinder. Og på den måde jo egentlig fik nogle af de basale rettigheder i orden. Og det var vi meget stolte af, og det er vi meget stolte over stadigvæk. Men så er vi sovet lidt i timen, der er ikke sket så meget. Men det er først på det seneste, at der er rykket ved folks selvbevidsthed omkring den her myte. Så for bare 5 år siden, der ville de fleste sige, selvfølgelig har vi ligestilling. Og det tror jeg, der er flere og flere, der begynder at sætte spørgsmålstegn ved i dag. Men det er stadigvæk en meget, meget sejlivet myte. Og det hænger sammen med myten og meritokratiet. Så det her med, at selvfølgelig er det de mest kompetente, der kommer op igennem systemerne, fordi vi har jo også gratis uddannelse. Vi har barselsordninger, og vi har billige børnepasningsmuligheder, og alt muligt, så der er ingenting, siger jeg i gåseøjne her, det kan man ikke se, eller høre, det kan man godt se, der forhindrer os i at tage vores egne valg. Og det er der, hvor myten om det frie valg kommer ind, fordi vi er så styret stadigvæk af nogle meget, og hvis vi bare holder os til køn, med nogle kønsstereotype forventninger til, hvordan vi skal opføre os. Så nu kan jeg ikke se det, men du sidder der med en gravid mave, og det er et af de første ting, der virkelig, hvor lige kommer nogle forventninger til, hvor meget barsel skal du tage, hvor meget barsel skal Jesper tage. Ja. Hvis lige pludselig beslutter jeg for, at du tager 3 måneder, og han tager 9 måneder, så er det ikke et særligt nemt valg. Men hvis du tager 9 måneder, og han tager 3 måneder, så er det lidt, hvor imponerende, hvor er det flot. Så på den måde, er det jo ikke nødvendigvis et frit valg. Det er heller ikke et frit valg, om man vil hente sine børn sent eller tidligt. Det er ikke et frit valg, hvis Jesper lige pludselig gerne vil være hjemmegående husfar, som vi jo ikke har et ord for i Danmark. Så på den måde, så er vores såkaldt frie valg altid allerede påvirket af nogle stereotyper. Blandt andet nu her i det her tilfælde til køn og den krop, vi er i. Ja. Så du siger, at selvom vi på papiret har lige muligheder, jeg kan lige så godt blive leder, som Maja kan. Ja. Så har vi det reelt ikke, fordi vi har nogle strukturer omkring os, der egentlig begrænser os i de muligheder og gør, at jeg vil være mere tilbøjelig til at søge ledelsesvejen, mens Maja vil være mere tilbøjelig til at tage mere barsel eller andre ting. Jeg kan give et lille eksempel, en lille
test eller en lille opgave, som jeg plejer at give mine MBA-studerende. Ikke? Så det vil sige de studerende, som er voksne executives, som kommer på CBS for at tage en efterlederuddannelse. Og de har alle sammen lederansvar, og det er et fag i Strategic Human Resource Management, det vil sige, hvordan man leder de menneskelige ressourcer. Så jeg giver dem en lille opgave, hvor jeg siger til dem, okay, I får den her medarbejder ind på kontoret, og jeres opgave går nu ud på, at I skal karrierevejlede den her medarbejder. Og det er en medarbejder, som siger, det er faktisk lidt hårdt for tiden, jeg har et 3. barn på vej. Jeg synes ikke, jeg er nok hjemme. Jeg vil gerne hente mine børn selv. Jeg vil godt tænke mig at lave aftensmad en gang imellem selv. Jeg vil godt tænke mig at putte dem selv, etc. Så jeg har gået og overvejet, om jeg skulle på nedsat tid over en periode. Og det kommer måske ikke som helt overraskelse, men halvdelen af de her mennesker tror, det er en kvinde, der spørger, og halvdelen tror, det er en mand, der spørger. Og det er nogle ret forskellige svar, som de har til den her medarbejder. De er alle sammen gode, kærlige, omsorgsfulde, men til manden, der er det tit, keder han sig? Skal han have noget kompetenceudvikling? Skal han have lønforhøjelse? Kan vi gøre et eller andet for ham? Vi må hellere holde på ham. Det må være et udtryk for, at han ikke er tilfreds i sit job. Og med kvinden, der er det jo, jamen selvfølgelig, det forstår vi godt. Selvfølgelig kommer din familie først. Vi skal nok lave en god work-life balance-ordning, og vi har masser af fleksible muligheder her på vores gode arbejdsplads, og vi glæder os til, at du er klar igen om et par år. Og det for mig er et fantastisk eksempel på, at det er jo ikke et frit valg. Og den eneste gang, jeg har fået sådan decideret hademails, efter jeg har sagt noget i en avis, det var, da jeg kom til at sige i Berlingske, at mænd i interview med mig en gang imellem bryder sammen og græder og siger, at de føler, at de er et karrierefængsel, fordi de ikke kan sige fra for karrieren. For hvis du er 35 og på partnertrack i et konsulentfirma eller sådan et eller andet, så siger du ikke bare, nej, det har jeg ikke lige lyst til alligevel. Det er i hvert fald svært. Det var bare lidt opklarende spørgsmål. Du siger, at halvdelen tror, det er en mand, og halvdelen tror, det er en kvinde. Altså, de bliver præsenteret for... den ene halvdel bliver præsenteret for, at det er en mand præcis, i den her case, så siger det. Præcis. Det er jo ret spændende. Ja. Ligesom de her CV-studier, som jeg ret tit bruger netop i forhold til, at man sender et stort antal CV'er ud til folk, og på halvdelen af de her CV'er står et mandenavn, på halvdelen står et kvindenavn, og der kommer det ret konsekvent tilbage, at når man vurderer personens kompetencer, hvis man tror, der er en mand på CV'et, og bag CV'et, så bliver han bedømt til at være mere kompetent, få en større startløn, og man er også mere villig til at vil være mentor for ham, fordi man vurderer, at han har mere potentiale. Og i øvrigt i udvidede studier, hvor man også får nogle informationer om deres personlighed, eller deres personlige hobbyer, etc., så bliver den mandlige også vurderet til at være mere vældigt og en bedre forælder. Og det synes jeg er meget interessant og meget, meget skræmmende. Ja. Ej, det er helt vildt. Jeg sidder sådan helt rystet. Og sur. Ja. Jamen, det er nok også derfor, jeg er blevet lidt aktivistisk på det seneste, at det ligesom ikke går væk. Jeg plejer at sige sådan, når man først får øje for de her ting, så kan man jo ikke bare sige, nå, men det gider jeg ikke lige beskæftige mig med i dag. Nej. For det er jo ikke nogle banebrydende ting, du lige har fundet ud af i sidste måned. Ikke. Eller sådan, det er noget, vi som samfund har vidst i lang tid. Ikke? Ja. Jamen, også fordi det næste, jeg gerne vil sådan lidt over i, det er jo det her med, hvad der er udfordring, men det synes jeg jo fremstår ret tydeligt, at udfordringen jo er, at vi ikke har lige adgang. Ja, og så er udfordringen også, at mange af de ting, som er blevet sat i værk, altså mange af de initiativer, som er blevet sat i værk, det er også ofte nogen, som taler ind i de her kønsstereotyper. Så for eksempel det her med work-life balance, det er et af de første to-go-steder, som virksomheder gør for at holde på deres kvinder. Men hvad er det, der sker, når man laver work-life balance-initiativer til kvinder? Jamen, så får du også forstærket den bias, den forventning om, at det er kvinden, der går på barsel. Du får i øvrigt også gjort muligheden for, at mænd på arbejdspladsen tager barsel mindre. Og det vil sige, næste gang, der sidder en og skal ansættes, så kører den der bias jo endnu stærkere i hovedet. Derudover, så fremmedgør det jo også kvinder, der ikke har børn. Fordi det er jo også en ting, der er rigtig interessant her, det er, at kvinder, der ikke har børn, har meget svært ved at blive rollemodeller, og har meget svært ved at blive set som gå så en rigtige kvinder, fordi at de vælger det feminine fra. Så på den måde, så sidder de der barrierer også i de initiativer, vi laver, om det så er kvindeinitiativer, eller work-life balance-initiativer, eller lignende. Der er mange ting på spil her, bare lige for sådan
oversættelsens skyld. Når du siger work-life balance, så handler det om sådan en prioritering mellem arbejdsliv og privatliv, og hvordan man får de to ting til at harmonere. Så fleksible løsninger, for eksempel. Ikke? Så nedsat tid, hjemmekontorer, altså det, som jeg sagde før, som rigtig mange vil rådgive den her kvinde, der kommer og beder om nedsat tid til. Og der har man simpelthen en tendens til, kan man se i forskningen, at mænd, der bliver det sådan, hvordan kan vi fremme din karriere, og kvinder, der bliver det til, hvordan kan vi skabe omsorg for, at du kan være i hjemmet og tage dig af børn og rengøring og med. Vi så der også under corona, altså for eksempel. Altså hvem det var, der egentlig endte med at tage meget af det huslige arbejde og meget børnearbejdet. Og det er jo ikke kun fordi, at kvinder biologisk er styret af en helt vild lyst til at være sammen med deres børn hele tiden. Det er okay, hvis man er, men det er altså ikke alle kvinder, der er det. Men det har også noget at gøre med, har vi fundet ud af, at mænds arbejdspladser ikke på samme måde altså accepteret, når en mand kom og spurgte, eller sagde, at han havde jo et ansvar derhjemme. Så der blev det næsten forventet, at han har en derhjemme. Og når det så er sagt, så ved vi jo også, at i hvert fald i heteroseksuelle forhold, at mænd gifter sig nedad typisk, og kvinder gifter sig opad. Og det vil sige, at der er rigtig mange... Nej, karrieremæssigt. Også. Ja, også aldersmæssigt. Men i hvert fald det her med, at der er rigtig mange af de mandlige ledere, som har en partner, altså en kvindelig partner, som laver noget andet. Der er rigtig mange af de kvindelige ledere, som har en partner, der også har en karriere. Og det vil sige, at det her med at have karriere begge to, er jo en langt større udfordring, end at hvis den ene ikke har et karrierejob. Og så en sidste ting, vi lige skal omkring i ordbogen her, det er så bias. Altså det er, at man er forudindtaget fra start af. Ja, altså... Ja, det er lidt et langt svar. Bias, der skelner vi mellem implicit og explicit bias, hvis vi bare skal tage det sådan helt stringent. Og explicit bias, det er jo de meninger og holdninger, som vi kan måle, og som vi kan måle i et spørgeskema for eksempel, eller som du kan spørge mig om. Så jeg vil sige, selvfølgelig kan mænd og kvinder, altså begge to, alle være ledere. Men jeg ved også godt, at når jeg tager det, der kaldes en implicit association test, altså en bias test, så har jeg tendens til ubevidst at associere ledelse med mandekroppe og de mere holistiske og menneskefag med kvindekroppe. Og det er sådan noget, som de fleste af os faktisk gør, og det er lidt pinligt for mig at sidde og indrømme det, men det er simpelthen noget, der gør, uden at jeg overhovedet tænker over det. Og det er fordi, vi alle sammen er produkter af det samme samfund, og vi er produkter af det samme, vi møder både i medierne og i børnebøger, og altså en af mine store kæpheste er jo børnebøger i øvrigt, også nu, når du går ved. Men altså, det er jo utroligt, hvor kønsstereotyp vores børnebøger er. Og det er jo klart, at bliver vi præsenteret med det, altså selv det her med, hvem en læge er, vi har flere kvindelige læger, end vi har mandlige læger i dag, og de fleste, de tænker stadigvæk mand. Det gør jeg kommer til at sige han. Noget, det jeg hader allermest, jeg siger han om bilister, og jeg elsker at køre bil, og det er altid mig, der har kørt bil, uanset om jeg har været sammen med en mand eller en kvinde, og det irriterer mig simpelthen så meget, at jeg siger, han drejer lige om lidt. Og det er jo sådan noget, som man simpelthen bare ikke kan styre. Ja. Så den eksplicite bias er det, vi kan måle. Nu kommer jeg lidt på en tangent. Den eksplicite bias er det, vi kan måle. Og der er jo masser at tage fat i. Altså, fordi jeg har da siddet i møder, hvor folk har sagt, nå, men det er da helt naturligt, at vi har så få kvindelige professorer, for det er jo videnskabeligt bevist, at mænd er mere intelligente end kvinder. Eller jeg har siddet i møder, hvor det er blevet sagt, nå, men det er da klart, at vi ikke har flere... kvinder her i finance, fordi allerede i fosterstadiet, der udvikler drengefostre præferencer for matematik, eller hvad det nu er. Og det er jo nogle eksplicite biases, for det er jo ikke viden, det er jo ikke faktuel viden, så det er en bias, det er en overbevisning, som folk har. Det, der er godt ved de her lidt ekstreme udtalelser, det er, at man kan tænke, nå, gider jeg tage den i dag? Altså, skal vi tage samtalen, eller skal vi ikke tage samtalen? Så du kan ligesom beslutte dig for, om du vil gå i dialog med et andet menneske med de her holdninger. Og det var ikke møder, du havde i 1700-tallet? Eller? Nej, det er inden for de sidste par år. Så gammel er jeg heller ikke. Og de implicite, de er jo svære, for det er dem, vi ikke kan styre. Og det er der, hvor vi faktisk skelner mellem implicit og ubevidst, hvis vi lige skal have den med. Og dem, der er ubevidste, det er, når vi ikke ved, vi har dem. Det vil sige, dem, som siger, jeg har overhovedet ikke bias, jeg kan sagtens bedømme kun på kompetencer, det har jeg gjort i 100 år. Det er dem, der er aller værst, fordi det er dem, hvor det er ubevidst, de er ikke klar over, de er der. Hvis man bliver klar over sine ubevidste bias, så går de ikke væk.
Så det er ikke sådan, at man kan tage en bias-træning, og så kan man sige, nu er de væk, nu kan jeg se verden neutralt. Nej, så er det, at de kan blive implicit. Det vil sige, så ved jeg, hvornår i mine beslutningsprocesser, hvornår i mine arbejdsopgaver, hvornår i min hverdagsliv er jeg bias, og hvornår er jeg mest sårbar over at få taget nogle beslutninger, som er dårlige på grund af den her bias, og så kan jeg sætte ind der. Og det er jo det, der er den vigtige læring i det her. Fordi det, der også er vigtigt, det er, at vores hjerner kan jo ikke rigtig fungere, uden at have nogle kasser, og nogle binære kasser, og nogle kategorier, og nogle bias at tænke i, fordi det er jo sådan en information shortcut. Altså det her med, at hvis jeg skal gå ned ad gaden uden nogen som helst bias, så skal jeg tage alt ind for rent, så bryder min hjerne jo sammen. Det kan den ikke kapere. Så det der med at sige, at jeg er ikke bias, det er den allerstørste og første og også ret typiske fejltagelse, som vi skal lave om på. Det er virkelig interessant, og jeg synes netop, det er meget relevant. Vi har også en datter på 2,5, og det der med netop altså alle de børnebøger og børnesange, altså som også altid handler om stærke drenge, og bare i det hele taget også må få piger, der er i mange historier, at det ofte er en mandlig hovedrolle. Ja. Det er bedre i dag, end det var for bare 10 år siden. Ja, altså nu er jeg meget, meget stor superheltefan. Ja, det er rigtigt. Og altså, der er alligevel sket noget. Der er sket noget. De har stadig meget lidt tøj på, men altså, det må vi så tage i næste skridt. Ja, men altså, der er i hvert fald sket noget. Men man genbruger også utrolig meget, ikke? Altså, vi sidder og genser gamle Bamse Kylling-afsnit og Pippi Langstrømpe og sådan noget for tiden. Men jeg synes da også, at vi har også arvet en masse bøger og alt muligt, ikke? Jo. Og det er jo også altid heteroseksuelle personer, ikke? Ja, vi har også lige siddet og genset Venner. Altså, hvor der har vi i hvert fald haft den der snak om, hvordan vi er formet af 90'er sitcoms univers i forhold til det at være tyk er at være en taber, det at være klog er at være en taber, og det at være homoseksuel er at være ulækker, og altså, der er virkelig mange ting, hvor man sådan med moderne, velreflekterede, kritisk bevidsthedsbriller bliver sådan helt hold da op, eller sådan, så giver det måske lige pludselig mening, at jeg har synes det var svært at have deller, eller synes det har været svært at vælge partner, eller hvad det kunne være. Altså, Og det, der er vigtigt i det her, det er også det der med, det bliver ikke fikset bare fordi, at vi får mere repræsentation. Altså, og der er det igen tilbage til den her diversitetsting, fordi hver gang vi så får lidt mere repræsentation af nogen, så mangler der noget andet. Altså, så for mig handler det her jo om sådan en eller anden hverdagsrefleksion. Altså, jeg taler jo også med ledere om det som sådan en slags hverdagsledelse. Altså, at når man tror, det er fikset, så er det faktisk aller værst. Altså, så nogle af dem, der er aller værst, det er faktisk dem, som siger, jamen, det har vi virkelig arbejdet meget med i vores organisation. Vi er der. Og så bliver man blind over for noget andet. Så for mig handler det jo rigtig meget om sådan en eller anden konstant kritisk refleksion. Og derfor tror jeg, det er meget sundt at se nogle af de gamle ting. Men der bliver det så tydeligt. Men problemet er bare, at det bliver usynligt i noget af det, vi så ser nu. Jeg kan ikke være med at sidde og have et billede af, nu jeg er jo redaktør på en hjemmeside om ledelse, og nogle gange så får vi ikke taget et billede, så går vi ind i en billeddatabase og finder nogle af de her stokbilleder. Og der kan man altid se, når de er fra USA, fordi der sidder en af hver farve, og en af hver køn på de her billeder, og har det rigtig hyggeligt i et eller andet kontorlandskab. Ja. Og det virker så kunstigt som dansker, og man tænker, er det nu sådan? Ja. Kan der ikke også være noget om, at vi måske bare er et meget homogent folkefærd, eller sådan, at kan det ikke også blive for kunstigt? Altså det er vi jo ikke, vi er et meget segregeret folkefærd. Hvad for det? Vi er meget segregeret folkefærd. Segregeret? Ja, så folk de befinder sig i forskellige kasser, så man er meget homogen inden for sine egne små kasser. Altså hvor man vælger at bo hen, hvad man vælger at lave. Men vi er jo ikke homogen som samfund. Okay. Så du siger, at vi skal Jeg siger ikke, vi skal i stockfotos overhovedet, fordi de er meget kunstige. Men vi er i hvert fald ikke homogene. Altså, men det er da klart, at de billeder, som repræsenterer bedst, er der de billeder, der på en eller anden måde afspejler en autentisk, som jeg ikke bryder mig om det ord, men i hvert fald en eller anden form for autentisk forskellighed, som er i vores samfund. Og der er klart, går du til en amerikansk hjemmeside, så er det jo nogle andre, så er det en anden type af forskellighed. Og det vil sige, det er jo et problem, som mange virksomheder har, når de ikke har repræsentation. Altså, jeg kan huske, da vi fandt ud af på CBS, at der var ikke nogen kvinder i vores bachelorprogram. Den første, de tænker på, der er Sara. Og så kommer de ud og tager nogle billeder af mig i mit forelæsningslokale, og så er jeg mindst repræsenteret. Men det er sådan lidt, man kan jo godt finde nogle af dem, man har. Om det så er kvinder eller etniske minoriteter. Det skal jo også være nogle synlige forskelligheder. For problemet er jo også, at i billeder kan du kun se de synlige forskelligheder.
Og det kan vel også være med til at skubbe på, altså fordi noget af det, jeg har læst i forhold til ledelse, det er også enormt svært for kvinder at tænke sig selv som ledere, fordi de kun ser mænd som ledere. Altså, så det kan være svært egentlig overhovedet at få ideen om det kunne jeg også blive, ligesom det måske kan være for mænd, som mand i forhold til sygeplejerske eller jordmor eller sådan noget. Altså, og den omvendte er det jo presset. Altså, så på samme måde er det jo også svært for mænd ikke at føle sig presset til at gå ind i karrieren. Altså, fordi det er jo det naturlige videre skridt for mig. Så det er jo klart, altså rollemodeller, selvom jeg bryder mig ikke om ordet rollemodeller, men der er jo klart noget, what you see is what you get, altså, eller what you see is what you can be. Altså, det er da klart, og det er der et eller andet sted forbløffende så få rollemodeller, der har været, altså både med anden etnicitet eller altså er kvinder på toppen af både erhvervsliv og politik, for den sags skyld. Ikke? Og det er da klart, at når man vokser op, og man ikke ser det, så kommer det jo heller ikke som en naturlig tanke, at det kan jeg også blive. Altså tilbage til det, som jeg spurgte mig, hvordan kan det være, hvor jeg endte? Altså jeg ved det virkelig ikke, fordi da jeg var yngre, der tænkte jeg, der sådan noget helt vildt stereotyp, hvad jeg nu skulle være. Jeg ville gerne læse læge, så synes jeg, det var for ulækkert, så kunne jeg ikke lige overskue det. Så ville jeg læse psykologi, og så tænkte jeg, det kan jeg ikke overskue, så kommer jeg til at vide for meget om mig selv. Det synes jeg var lidt provokerende, eller angstprovokerende. Og så blev det sådan lidt meget, meget hurtigt sådan et valg på CBS med noget filosofi, noget økonomi, som var en helt ny uddannelse. Jeg kan faktisk ikke huske, hvorfor jeg satte krydset, hvor jeg satte. Og jeg har elsket det lige siden. Men det er jo sådan lidt, hvad du bliver vejledt til. Og det er jo også noget af det, vi taler meget med nu. Det er jo studenter, altså vejledere på gymnasier, men også folkeskoler, fordi vi har da et kæmpe problem på CBS for eksempel, at der er jo en stor også segregering i forhold til, hvad det er for en uddannelse, som folk vælger. Og jeg vil da gerne have mange flere mænd ind på HR, og jeg vil have flere kvinder ind på datalogi, matematik og finance. Vi ved, at kvinder i gymnasierne, de får faktisk bedre matematikkarakterer i dag, og har gjort de sidste mange år, end drengene gør, eller mændene gør. Og vi ved også, at Danmark er et af de lande, hvor vi har den største forskel mellem piger under 14, der har STEM-kompetencer, altså Science, Technology, Engineering, Mathematics kompetencer, og som kan se sig selv i en STEM-karriere. Det er dybt problematisk for os som samfund, at vi har en stor mængde af piger under 14, som har de her kompetencer, men slet ikke kan se sig selv i den karriere. Og det er jo selvfølgelig noget med rollemodeller at gøre, og noget at gøre med altså synliggøre altså branchen. Og der taler jeg tit med virksomheder, som jo ofte formulerer det som et pipeline-problem. Altså, de kan ikke rigtig gøre noget ved det, for der er ikke nogen pipeline. Så siger jeg til dem, jamen, det er altså verdens bedste branding, hvis I går ud og laver nogle samarbejder med nogle folkeskoler og nogle universiteter. Og så, apropos sustainability, som vi skulle tale om igen i dag, så er det jo netop altså et mere bæredygtigt syn på ledelse, at man ikke tænker over, hvem er den gode leder i dag, men hvad kan jeg gøre som virksomhed i forhold til at producere en bæredygtig portefølje af ledere. Det er jo klart at gå ud og lave nogle samarbejder, altså som STEM-virksomhed, gå ud og lave nogle samarbejder og få ændret de der mentale modeller hos de piger, som overhovedet ikke kan se sig selv gøre det, altså gå ind i din karriere. Du leder os meget godt over i det her med, at vi jo gerne i hver afsnit vil zoome lidt ned i det her med, hvad kan erhvervslivet gøre inden for det her tema? Og bagefter det med, hvad kan vi så som private og forbrugere gøre for at støtte op om den bæredygtige udvikling? Så hvis det danske erhvervsliv skal gøre noget for at støtte op om et mere diverst og ligestillet miljø, eller hvad vi kan kalde det, hvad er så de typiske råd, du giver virksomheder? Altså, der er jo forskellige sfærer, altså, og nu skal jeg sige nogle forskellige sfærer, så skal I huske på dem, hvis jeg glemmer dem. Men der er jo selvfølgelig, hvad man gør internt i virksomheden, og så er der den måde, man arbejder eksternt. Altså, og det eksterne, det går jo over i sådan noget halv CSR noget. Men altså internt er der jo masser at gøre. Og jeg arbejder på 2 planer. Jeg arbejder med det, jeg kalder bias-blokker, og det er det, jeg sådan lidt var inde på før, det her med, hvis vi ved, eller hvis vi i hvert fald regner med, forventer, at vi formentlig kan have nogle biases, jamen altså, så kan vi finde ud af, hvor er det i vores processer, at det så skaber dårlige beslutninger, og så kan vi adressere det der ved at blokere nogle af biasene. Og det kan være sådan nogle helt, altså i går så en simple greb, som anonymiserer et CV, fordi vi ved, at vi bliver altså påvirket af CV'er. Jeg var ude og arbejde med en virksomhed for ikke så lang tid siden, hvor en af dem, han så siger, som sidder og rekrutterer, altså jeg vil gerne indrømme, at sidste gang jeg rekrutterede, så lavede jeg en førstehåndsscreening på billedet.
Og Danmark er jo et af de eneste lande, der stadigvæk har billeder på vores CV'er. Altså, og jeg kender ikke nogen mennesker, der synes, det er fedt at vælge billede til sit CV. Det er noget af det mest angstprovokerende. Altså, skal jeg se sådan ned, skal jeg se sådan ned, skal jeg ikke for klog, heller ikke for ikke klog, og ikke for lækker, heller ikke for grim. Og, altså, det er jo vildt svært at vælge det der billede, fordi det skal afspejle så meget, og vi ved, hvor meget det betyder. Men det siger jo ingenting om ens kompetencer. Tilbage til det med meritokratiet. Det siger jo ingenting om ens kompetencer. Om man er mand eller kvinde, siger ingenting om ens kompetencer i en første screeningsproces. Så sådan noget, det er mega nemt. Altså, og det er jo selvfølgelig noget med bunden at gøre. Så kan det være, at man har nogle problemer med noget pipeline. Der har det noget med at gøre med repræsentation, det har noget at gøre med at bias-check, hvad er for nogle sociale aktiviteter, vi laver. Og når du siger pipeline, det er igen for at oversætte, så ligesom den her kanal op gennem organisationen. Ja, præcis. Altså, så et argument kan være, men altså, vi har ikke nogen kvindelige ledere, fordi vi mangler mellemlederne. Eller vi har ikke nogen mellemledere, fordi vi mangler dem i personalet. Eller vi har ikke nogen, vi kan rekruttere fra, fordi de uddannelser, vi rekrutterer fra, er der ikke nogen. Og det kan jo både være i forhold til køn, men det kan også være i forhold til etniske minoriteter. Der er bare ikke nogen af dem. Og der har vi jo også en tendens til, når vi siger, at der er ikke nogen af dem, så bliver det meget hurtigt en forklaringsramme, som vi også tror på, inden vi overhovedet får kigget. Og så ved vi også, at så kan man stå og råbe og skrige nok så meget, men man bliver faktisk ikke lagt mærke til, når man allerede har lullet sig ind i en forklaringsramme om, at de er der jo ikke. Ja, så det kan være, at man som leder faktisk slet ikke ser alle de kvinder, der måske var lederpotentiale, selvom de faktisk præcis. Men det lyder også, som om man skal sætte frygteligt tidligt ind, i forhold til, at du siger, at nogle STEM-virksomheder så skal begynde at arbejde med piger under 14 år, i forhold til at få dem kanaliseret over, og så sige, at den her person bliver måske en god medarbejder om til 15 år. Ja. Altså, det er jo for mig en ting, man skal gøre ved siden af alt det andet, og det er også derfor, jeg siger til dem, det er super god branding. Altså, og nu er det en business school, jeg kommer fra. Altså, det er det jo. Så selvfølgelig nytter der jo ikke noget, man kun tænker i det langsigtede perspektiv. Men altså, hvis man kobler det med programmer, som forsøger også at trække kvinder frem, for det er rigtigt nok, at vi jo har, at kvinder overall, som har tendens til ikke at byde sig selv til på samme måde. Og en af de ting, der ligger der, det er også fordi, det vi er vant til at blive straffet for. Og nogen reagerer lidt hårdt, når jeg siger straffet, men det mener jeg altså socialt straffet for. Det vil sige, og det er også derfor, jeg sagde det til at starte med, at da jeg var lille, der kunne jeg godt stå og sige, at jeg er suveræn. Det tror jeg ikke, jeg ville kunne sige i dag. Altså på samme måde, det får man sådan lidt pillet ud af sig som kvinde. Så jeg arbejder meget med sådan en linedanser-metafor, at hvis man bliver for maskulin i sin væremåde, så bliver man en bitch, eller bossy, eller nasty, som der er nogen, der vil sige. Og hvis man bliver for blød og omsorgsfuld, så er man jo ikke lederpotentiale. En mand kan være meget, meget mere hård. Og så bliver han set som strategisk, han bliver set som at agere i forretningens bedste, og når han bliver lidt blød, han kan så heller ikke blive helt for blød, men når han bliver en lille smule blød, så er det bare mega imponerende. Så det vil sige, vi har alle sammen et ret snævert spektrum af kønsacceptable, kan man sige, færdigheder, som vi kan gøre brug af. Og der går kvinderne på en line, og mændene har måske en planke. Og jeg prøver på at arbejde på, at vi kan lave en cykelsti. Det er også meget dansk. Men en cykelsti alle sammen i forhold til faktisk at kunne overskride nogle af de her kønsstereotyper, sådan så, at når jeg bliver lidt mere hård eller konkurrencemindet eller et eller andet, ikke bliver kaldt Lotte Heise, som jeg blev engang. Specielt min alder, så ved man ikke. Hvis man er meget ung, ved man ikke, om Lotte Heise er. Det er ikke et kompliment. Hun er i hvert fald en, der taler meget. Hun er en, der taler meget. Og måske kunne man næsten en smule skinger, hvis man skulle. Ja. Og jeg synes, hun er mega sej, så det er jo også et kompliment, men det er jo klart ikke et kompliment, den bliver sagt på den måde. Skinkerne og alle de her ting her. Ja. Men i hvert fald, så som virksomhed, det var det, du spurgte mig om, kan man jo gøre en hel masse for at forsøge at komme ud af de her kønsstereotyper, både i rekruttering og også i fastholdelse. Og selvfølgelig så kan man også gå ind i det mere langsigtede. Men det er jo også langsigtet, at forsøge at lave de her normer om, fordi der handler det jo ikke kun om den ene rekruttering, det handler jo også om den omgangstone, vi har med hinanden på arbejdspladsen. Og det handler om, hvor inklusiv et arbejdsmiljø er. Så vi kan have alle de rigtige politikker, vi kan have alle de rigtige regler, og vi kan have i princippet også have diversitet, så vi kan have 50-50 og en hel masse andet repræsentation i vores virksomhed. Men hvis der ikke er inklusion, hvis der ikke er en kultur, som er inkluderende, så er det jo ikke produktivt. Nej, men fordi det var nemlig også noget det, jeg tænkte, hvis vi skulle over i det der med, hvad kan jeg som medarbejder gøre? Kan jeg som medarbejder gøre noget? Kan
jeg prikke til min chef, eller hvordan får jeg... Det kan du i hvert fald. Så altså, det er det næste niveau, jeg arbejder på. Det er faktisk det næste bogprojekt, jeg arbejder på. Det er altså det kollektive ansvar. Fordi det er ikke kun et ledelsesansvar, og det bliver også ret nemt nogle gange at tørre det af på lederne, og så sige, altså, det må min leder jo fikse. Selvfølgelig har vi alle sammen et ansvar for det arbejdsmiljø, som vi er en del af. Et meget, meget tydeligt eksempel er jo hele den her MeToo-bølge lige nu, hvor vi taler meget om det tavse flertal, den store tavse midte, dem der ikke gør noget, fordi vi fryser, og vi ikke ved, hvad vi skal gøre, eller hvis vi går på gaden, og der er en eller anden, der råber et eller andet, og siger en eller anden til noget andet, altså reagerer vi, når vi oplever det. Og det er også lidt kulturelt, og der har vi sådan lidt tendens til heroppe i det kolde nord, altså at vende lidt den anden side til at sige, det så jeg ikke. Så noget af det, jeg arbejder rigtig meget med i virksomheder, det er sådan noget, jeg kalder bias-strategier, altså hvor jeg træner folk i at sige, hvilken oplevelse har du været ude for, hvor du blev behandlet stereotypisk, eller måske så en anden blive behandlet, altså ud fra nogle stereotyper, eller på en eller anden måde var en situation, hvor der skete noget biased. Og så skal de finde nogle strategier for, hvordan man kan undgå det i fremtiden. Fordi det, der er ofte er fælles træk ved dem, det er, at man ikke får gjort noget ved det. Og det er, fordi man ikke ved, hvad man skal gøre. Så hvis man arbejder på de her altså svære, også sådan gråzone eksempler, og altså de her dilemmaer i forhold til, hvordan vil jeg agere som medarbejder i det her tilfælde, jamen så bliver det også nemmere at sige fra. Så det kan være i frokoststuen, hvor der er en, der sidder og siger noget åndssvagt. Og det er jo ikke, fordi man skal fare op og sige, du er også bare en idiot eller noget, men altså finde ud af en eller anden måde at sige, prøv lige at høre, det var faktisk ikke i orden. Altså, skulle vi ikke prøve at ændre det her? Altså, ja. Så det der med at have et kollektivt ansvar for faktisk at sige fra, og der er det blevet mere acceptabelt, vil jeg sige, inden for de sidste par måneder, at sige fra. Altså, hvor man var sådan lidt en partypooper, eller en killjoy, eller altså, hvis man gjorde det før, ikke? Og hold nu op, du ødelægger den gode stemning, ikke? Altså, skal vi ikke bare hygge os? Ikke? Altså, bare det, han mente det jo ikke sådan, eller hun mente det jo ikke sådan, det var ikke sådan. Det var ikke sådan ment. Eller det var bare en joke. Det er også altså, et af de ret gængste eksempler. Det var bare for sjov. Men humor har jo også med at konstituere kulturen. Så den omgangstone, vi har, er jo også reflekteret i humoren. Og det er bare ikke altid sjovt. I hvert fald ikke for den, det går ud over, kan man sige. Nej. Men, og så siger du de her sfærer, vi skulle huske at minde dig om. Altså, det er simpelthen... Det er rigtigt. Det er gråzoner, eller hvad er det, du mener med det? Nej, så mente jeg, altså, så er der jo også masser af organisationer, kan gøre udadtil. Altså, og det var det, jeg mente med, altså, og når vi snakker bæredygtighed i dag, så bæredygtighed for mig, det går jo også meget ind i en eller anden form for kommunikations- eller CSR-dagsorden. Og selvfølgelig er der masser, man kan gøre, og jeg vil også sige, at man har ansvar for at gøre. Det taler jeg også tit om selv. Nu sagde jeg før, jeg var måske blevet lidt halvaktivistisk oppe i mine 40'ere, men jeg synes også, man har et ansvar. Altså, når man kommer op i hierarkiet, og når man bliver en stor virksomhed, eller hvad det er, jamen, så har man også et ansvar for den verden, som vi befinder os i. Og det vil sige, at vi har altså også et ansvar for at gøre noget udadtil. Og der kan man sige, jamen, så gør det måske kun for pengene, og hele det her CSR og sådan noget. Og det for mig er faktisk ligegyldigt, for det kan aldrig adskilles. Altså, der er ingenting, man kan gøre udelukkende for andres skyld. Det er virkelig, virkelig svært, fordi vi er relationelle mennesker. Hvis jeg er i stand til at gøre noget udelukkende for dig, uden på nogen som helst måde at få en nydelse ud af, at du bliver glad, så er jeg altså ikke et særligt godt menneske. Og det var sådan en bog, jeg læste engang, da jeg var optaget af etik, hvor det virkelig gik op for mig det der selv, det at give en mønt til en hjemløs på gaden, er jo også for min egen skyld, fordi det gør jo også mig glad, at jeg gør det. Og så fik jeg sådan følte mig helt beskidt, når jeg så giver den der hjemløse en mønt på gaden. Men det er jo rigtigt. Og på samme måde kan man også oversætte det op til store virksomheder, at hele den her debat om, gør de det for deres egen skyld, eller gør de det for en tredjeparts skyld, den er jo faktisk uproduktiv, fordi det er faktisk umuligt at gøre det udelukkende for en tredjeparts skyld. Det er virkelig interessant. Jeg sidder bare sådan og genkalder sådan en masse sådan diskussioner netop over frokosten og til festen, når man har fået lidt at drikke, og man står der, og jeg synes, nu går vi jo sådan, måske også meget fint over i det her med, hvad jeg så sådan, som privatperson, for det er man jo. Man er jo også sig selv på sin arbejdsplads. Ja. Og jeg synes, jamen det der med at stå og have de der værdisnakke, som det jo egentlig for mig i hvert fald handler om, når jeg siger fra over for en kollega, jeg synes laver en dum joke på kvinders bekostning, eller og det er jo fordi, at vi jo også
altså fra erhvervslivets side er gået mere og mere i den retning. Altså, så det er jo inden for de sidste 10-15 år, så ansætter vi jo ikke bare muskel- eller hjernekraft. Vi vil have det hele menneske. Altså for en 5-10 år siden, der blev det meget sådan på mode at skrive det i jobannoncerne. Vi ansætter ikke kun dig som arbejdskraft, vi ansætter dig som menneske. Men hvis du ansætter det hele menneske, så ansætter du også alle de grimme sider, og du ansætter jo også seksualitet, og du ansætter hvis man er frustreret en dag, eller et dårligt humør, eller dårlig humor. Og derfor så er det jo også i dag en helt anden måde, vi er sammen på, fordi at vi forventes at være sammen socialt også. Man er jo heller ikke en god medarbejder, hvis man ikke er sammen socialt. Altså, det er jo noget af det, som nogen kæmper rigtig meget med, det her med, jamen, så skal jeg også ud til de her middage og de her sociale sammenkomster, og nu var jeg ikke til julefrokosten sidste år, jeg blev nødt til at komme i år, og det er en af mine store kæpheste. Men det her med, at det forventes vi jo, fordi vi er faktisk ikke en god medarbejder, hvis vi ikke også engagerer os socialt. Men så kommer vi netop i nogle værdidiskussioner, og det er, når vi kommer i værdidiskussionerne, hvor det bliver svært, og hvor konflikterne bliver meget mere problematiske. Fordi hvis vi kun har vores diskussioner om faglighed, så bliver det ikke personligt, og det bliver ikke værdimæssigt, og det er meget nemmere. Det vil sige, man har så også som virksomheder, vil jeg så sige, som leder, et ansvar for, at når man beder det hele menneske om at komme ind på arbejdspladsen, så skal man også kunne rumme og kunne lede på det hele menneske. Og det er noget af det, vi faktisk ikke er uddannet til. Altså på samme måde. Altså, og nu ved jeg selvfølgelig godt, at jeg står for meget af det bløde, også på CBS, men jeg mener, at det er virkelig, virkelig vigtigt, at vi også uddanner vores ledere til at kunne tage ansvar for de mennesker, ikke deres handlinger, men tage ansvar for de relationer, som bliver opbygget, og de relationer, man har med sine medarbejdere på en arbejdsplads, på en helt anden måde, end bare for 10-15 år siden. Men der er vel også noget om, at det er mere besværligt, altså at være meget forskellig i forhold til sådan, hvis du nu siger julefrokosten, jamen så selvom jeg går ind for diversitet og så videre, så er det da mere befriende, hvis jeg havner ved siden af min kollega, hvor vi har de samme interesser og har samme sådan referenceramme, end hvis jeg havner mine kolleger ved godt, at jeg altid sidder ved siden af de samme hver eneste gang, og det er fordi, det er pisse nemt, og det er skide hyggeligt. Det er da klart, det er jo en af de største biaser, vi har, hvis nu jeg havde mine slides med, så det er den på en af mine slides. Det er den her enhedsbias, og det er fordi, det er nemmere. Og det er meget nemmere både at lede folk, der har samme interesser, men det er også nemmere at sidde og spise frokost med folk, der har samme interesser, og det er nemmere til julefrokosten, for du gider ikke bøvle med de svære samtaler. En gang imellem, hvis man selv vælger de svære samtaler, så skal det være et eller andet fagligt forum, men når du går ned til julefrokosten og bare vil hygge dig, så er det altså nemmere at sidde sammen med dem, man kan joke med, og som man ved er ens. Men fungerer det så ikke også bedre? Altså i forhold til nu, du siger, at det er godt, at vi har nogle biases, fordi ellers så skulle vi tage alle indtryk ind på ny. Kan det så ikke også få tingene til at glide nemmere, at vi alle sammen er rimelig ens, fordi så kan vi koncentrere os om opgaverne, det er derfor ordet kult er i kultur. Hinanden. Undskyld. Det er derfor ordet kult er i kultur. Ja. Altså jo, og det er jo en af de allerstørste dilemmaer i det her, det er jo netop den her enhedsbias, for det er jo der, hvor vi kan mærke, om folk hører til i kulturen. Og folk skal jo høre til i kulturen, for ellers kommer der for meget larm. Men vi ved også, hvis der ikke er en lille smule larm, så bliver det uproduktivt, og så bliver der alt det her gruppetænkning, og så er det, vi ender med aldrig nogensinde at udfordre vores tankebaner. Så det er jo simpelthen det største ledelsesdilemma, vil jeg sige, at dem alle, det er at finde ud af, lige præcis der, hvor der er nok forskellighed til, at vi får skubbet til hinanden, men ikke for meget, sådan så der kommer mistillid og miskommunikation og frustrationer, etc. Vi ved jo fra sådan nogle eksperimentelle studier, de er ret sjove, at hvis man har sådan en masse grupper, og man har sådan en djævelens advokat i halvdelen af de her grupper, så performer de grupper med djævelens advokat bedst. Og det kommer nok ikke bag på jer. Men når man laver sådan nogle udvidede studier... Altså en, der stiller alle de irriterende, ubehagelige kritiske spørgsmål. Præcis. En, der er anderledes, og en, der sætter spørgsmålstegn til beslutningerne, og hvorfor synes du det? Og nej, men sådan plejer vi da ikke at gøre her, og sådan noget. Men når så grupperne får lov til at ekskludere et medlem, så er det konsekvent den person, for det er skide irriterende. Altså, og det er jo sådan et produktivitetsdilemma, som vi har, og et diversitetsdilemma, som vi har. Ja. Hvis vi så skal rykke over i privaten. Ja. Altså nu, hvis jeg som privatperson synes, jeg er meget tolerant, og jeg synes egentlig, jeg synes sgu egentlig, jeg gør det meget godt, og folk må sgu være dem, de vil, og der er plads til alle, og sådan noget, ikke? Altså, har du nogle gode råd til det ved jeg ikke, hvordan jeg som medmenneske, som borger, altså for det, for det første op, eller gøre mere, eller gøre noget andet, eller
Altså, for det første, så kan vi starte med ordet tolerant. Okay. Vi starter lige der. Fordi hvis jeg er tolerant over for dig, så tolererer jeg dig. Så har jeg allerede sat mig selv i en magtposition, hvor jeg tolererer dig i min hverdag. Så det der med faktisk, altså inklusion har jo det samme. Altså, jeg inkluderer dig. Det er jo altid majoriteten, der er tolerant, eller majoriteten, der er inkluderende. Så noget af det, som jeg altid taler om, det er det her med at faktisk prøve at kigge på dig selv, i stedet for at kigge på den anden. Jeg tolererer andre minoriteter, men hvad bringer overhovedet mig i den position, at jeg skal tolerere andre? Det vil jo aldrig være modsat. Så det der med egentlig at begynde at reflektere over ens egne kategorier, egne biases, eget ståsted, egne privilegier. En af de bedste samtaler, jeg har haft med min nu 15-årige søn, det var, vi cyklede hjem fra Dyrehaven på et tidspunkt, hvor vi snakkede rigtig lang tid om det her med, at bare fordi han er hvid, behøver han ikke nødvendigvis være racist. Så bare det her med at acceptere at være hvid, det er et privilegie. Det er ikke nødvendigvis samme som at være racistisk. Men jeg vil have ham til at acceptere, at det er et privilegie, at han er hvid. Og det var rigtig svært snak at skulle have. Og det er en af de ting, som jeg faktisk taler rigtig meget. Nu talte vi tidligere om at få bredt diversitetsbegrebet ud her, altså i Danmark, med ledere omkring at reflektere over deres egen hvidhed. Altså, jeg var meget gammel, før jeg blev opmærksom på, at jeg var hvid. Det er der andre med, der ikke er hvide, som, hvor det går op for dem meget hurtigere. Og det vil sige, det her privilegie, der er for mig i det faktum, i forhold til hele tiden skulle tage stilling til det. Og det kan være svært, det kan være super ubehageligt, og specielt, nu ved jeg godt, nu går jeg privaten og ledelse igen, men det her med, specielt hvis man som leder i Danmark, der er de ofte, rigtig mange, er hvide heteroseksuelle mænd. Og det vil sige, der er sådan en trippel privilegie der, som jo bare er usynligt. Og der er det der, hvor det der med faktisk privilegiet ved, at din krop ikke larmer, altså ved, at din krop ikke er markeret som anderledes. Du er ikke den kvindelige leder, eller du er ikke den homoseksuelle medarbejder. Så det her med, at din krop, den er hele tiden normen, den er hele tiden majoriteten. Egentlig at begynde at reflektere over, hvad det er, der gør, men også, hvad det giver dig ansvar for at ændre nogle ting. Jeg tror faktisk, det er det ikke i din egen bog, at du også har sådan en lille, den der privilegietest, hvor man kan sige, for eksempel svare på nogle spørgsmål som, at jeg bliver aldrig spurgt til mit køn, eller jeg bliver aldrig spurgt, hvor jeg kommer fra, eller jeg har nemt ved at komme rundt i virksomheden, rent fysisk, eller alle de her ting, hvor man på den måde egentlig kan blive opmærksom på, gud, der er faktisk andre, der måske hele tiden bliver spurgt til, hvor de kommer fra. Og når vi er mange mennesker, har sådan et, dengang vi kunne være mange mennesker sammen. Jeg håber også, det her bliver hørt, når vi kan være sammen igen, men hvis man kan være sammen flere mennesker, så sådan en lille leg med privilegiestationer, hvor man tager en klips hver gang, man kan netop svare ja til de her spørgsmål. Og så når man så kommer ud af alle de her stationer, og så kan man sammenligne længden på sin streng af klips, og så kan man så tale om, hvorfor er det, at min streng af klips, den er 4 cm lang, og din, den er 20. Og hvad er det, der gør det? For det er også nogle ting, vi ikke tænker over til daglig. Jeg synes, det er meget vildt, at du tidligere siger, at du kunne ikke overskue at blive læge, du kunne ikke overskue at blive psykolog, fordi du synes, det var for uoverskueligt område. Men så kaster du i det her, som tydeligvis handler om alt. Jeg fortryder det også tit. Og magt og privilegier og bedhed og homoseksualitet. Og jeg synes, der er noget rigtig spændende i det her med, at vi kan være... Jeg kan godt genkende det her med, at der er mange mennesker, 100% inklusive mig selv, der føler sig enormt tolerante overfor alle mulige folk, så længe det måske ikke går ud over ens egen komfort eller bekvemmelighed eller mulighed for at være den, man selv er. Ja, men vi kan faktisk, vi kan ikke nå sådan super meget mere, inden vi skal til udfordringen. Men må jeg kommentere en lille smule på den? Det må du gerne. Fordi det er netop lige præcis det, jeg arbejder rigtig meget med ledere om, det er at gå ind i det ubehagelige og det utrygge. Fordi rigtig meget af mainstream, kan man sige, ledelseslitteratur, det handler om at minimere usikkerhed. Og det, som jeg taler med dem rigtig meget om nu, det er, at det handler faktisk om at kunne gå ind i usikkerheden. Og det er du samme som privatperson, når du siger det der med, at jeg er tolerant. Gå ind i usikkerheden og så sige, prøv lige her.
det er jeg faktisk ikke sikker på, om jeg har gjort noget forkert, eller om jeg har tituleret dig forkert, eller om på en eller anden måde, jeg har sagt noget forkert. Gå ind i den der det ubehag, som det er, i stedet for bare at vende den anden, det blinde øje til. Og det er den der ledelsen i usikkerheden, ledelsen i ubehaget, ledelsen i det utrygge, altså i de der gråzoner, hvor vi får en meget mere inkluderende, altså arbejdskontekst, men jeg vil også sige venskaber og altså alt muligt andet privatsfære, reflekterede børn. Hvad ved jeg? Vi kan gøre op med myten om, at vi har ligestilling. Vi kan gøre op med myten om, at vi bliver hyret og anset og accepteret på vores meritter. Udelukkende. Ja. Og så kan vi gøre op med myten om, at vi faktisk har et frit valg, fordi der er en frygtelig masse strukturer, der gør, at vi ikke har det. Ja. Og vi kan ikke alene som enkeltindivider bryde alle de her strukturer, men noget af det, vi kan gøre, det er både at skabe nogle systemer, der bryder med vores naturlige biases, altså vores tendens til at komme til at favorisere nogen frem for nogle andre. Du nævnte for eksempel anonymisering af CV'er. Og så kan vi egentlig også bare begynde at råbe lidt op og blive opmærksomme på de her ting, og anerkende, at hvor tolerant jeg gerne vil være, så er der en masse ting, jeg ikke gør godt nok. På vej herover var der en demonstration af en masse, der demonstrerede mod vacciner. Ja. Og jeg kom til at sige til en kollega over telefonen, at det var sådan en sølvpapirshat demonstration. Og så kom der en gående fra demonstrationen, og det var frygteligt intolerant og dårligt af mig at gøre. Ja. Og vi havde så desværre ikke så lang en snak, men vi endte med at have en okay snak, synes jeg, hvor jeg fik sagt undskyld, og at det var faktisk enormt respektløst at kalde hende det, uden at ane, hvem hun er. Men og hvad hun det er jo fint, fordi de fleste ville have kørt videre. Det ville jeg måske have gjort. Jeg ved jeg ikke. Så jeg synes faktisk er meget fint, du tog. Okay. Tak. Men jeg synes, jeg havde det faktisk lidt dårligt over at sige det. Jeg synes faktisk, det var enormt tarveligt. Okay. Men det var et meget, meget konkret eksempel på det med lige at tage den, det var et eksempel fra virkelig liv. Og køre videre. Og at det sker hver dag. Ja. Men jeg tænker, vi skal over i vores udfordring, fordi i hver episode får vi en udfordring for vores gæst. Og sidst handlede det om investeringer, hvor vi snakkede med Palle Pedersen, og han gav os udfordringer om at finde ud af, hvem der står bag mange af de produkter, vi har derhjemme. Altså, hvem går vi til dagligt og investerer i? Og efterfølgende undersøge, hvem der står bag de her produkter. Ja, hvem har lavet vores tandpasta, og har vi egentlig penge af dem, for eksempel? Ja. Og så også lidt dykke ned i vores pension, og finde ud af, hvor bliver pengene lagt, og så videre. Så der lærte vi en masse, og jeg tænker, at vi lige skal høre, hvordan det gik. Okay, skat. Yes. Vi har fået en udfordring af Pelle, så hvad vi investerer i. Ja. Og hvis jeg siger Kuninklijke, eller Phoenix Outdoor International AG, eller Mitsona AB, hvad siger du så? Så siger jeg, hvad snakker du om? Yes. Er det sådan nogle holding-selskaber, der står bag nogle af dine ting, eller hvad? Ja, det er nogen, der står bag, nogle af dem, der står bag, nogle af dem, der står bag det produkt, vi har i vores hverdag. Altså udfordringen for Pelle var jo at finde 5 ting hver i vores hjem, som vi bruger til daglig, og derfor er glade for, og derfor kunne have lyst til at støtte jo et eller andet sted. Ja, for man kan sige, at vi investerer jo på en eller anden måde i dem, ved at vi køber de produkter igen og igen. Ja. Men vi har ikke nødvendigvis aktier i det, eller sådan målrettet investeret penge i de her produkter. Men det har været ret vildt. Det har været en ret vild proces, altså i forhold til at finde ud af, hvor svært det faktisk er. Ja. At finde ud af, hvem der står bag ens. Altså jeg havde taget en kropsolie, jeg bruger, ikke, og den havremælk, vi drikker herhjemme, og et ur, som du har givet mig, som jeg er rigtig glad for, og peanut butter, som jeg spiser hver dag i min havregrød. Og hvad var min sidste? Og så kontaktlinserne, ja. Og det har virkelig været skørt at se, altså hvor svært det faktisk er at finde ud af, hvem der står bag de her produkter, andet det der sådan måske lige umiddelbart står på varen. Og så det med, at de bliver så ejet af nogen, der så ejes af nogle andre. Ja, og jeg har investeret i det, der hedder SDG Invest, som er sådan nogle, der investerer aktier efter verdensmålene, og så har jeg PFA, hvor jeg har investeret i nogle forskellige investeringsfonde. I din pension? Eller foreninger. I min pension. Ja.
Og det tog mig enormt lang tid at finde listerne over, hvad er det så, de penge går til. Jeg ved, jeg valgte ud for nogle bæredygtighedsindsatser og så videre, og slå dem op i nogle sådan oversigter, sådan, hvem er det sådan helt konkret, de så investerer i med de her bæredygtighedsprofiler. Så det tog rigtig lang tid. Det tog det kamp lang tid at finde ud af, hvem der stod bag de her firmaer. Ja. Du gav lidt op undervejs. Jeg blev lidt træt, men det var ret sygt at se det der med, at man kunne godt se, hvordan du er lidt mere vant til at arbejde. Altså, du laver jo også meget sådan journalistisk arbejde, og er lidt sejere til det med at gå... Det, man kalder desk research. lidt mere hardcore til værks, hvor jeg bliver bare sådan helt træt, når jeg ikke bare kan få lov at få den information gennem enten hjemmesiden, eller en Google-søgning, eller et eller andet. Ja. Altså, at man skal virkelig... Det siger både noget om, hvor svært det er. Ja. Men jeg kan også mærke, at jeg bliver det stadig sådan, nej, det kan ikke være rigtigt. Jeg ikke kan finde ud af, hvad min tandpasta er. Altså, hvem der laver det i sidste ende. Ja, og den stedighed har du. Og der er det der, hvor jeg er sådan en som mig, som jeg... Og der tror jeg, altså, jeg vil tillade mig at påstå, at jeg repræsenterer majoriteten. Ja. Af også sådan lidt halvkritiske forbrugere, som bare sådan lidt... Ja. Altså, hvis første led virker okay, så er det fint nok. Eller sådan... Men jeg vil sige, jeg synes godt nok, det er faktisk kommet bag på mig, hvor uoverskueligt der. Ja. Jeg har fundet en side, der hedder Largest Companies, altså de største selskaber, hvor man kan slå nogen op, og så har jeg brugt Virk, altså CVR-registret. Ja, det var meget smart. Og jeg vil faktisk gerne starte med din kropsolie. Ja. Den undrer mig. Den var af Eco Cooking. Ja. APS. Så jeg tænkte, det må være et eller andet enkeltmands virksomhed, eller en person, der ejer det. Det ligner det udadtil. Ja. Det er det, jeg selv kunne søge mig frem til. Det er jo hende af Tina, der ligesom har fået en idé. Og så præcis, og det er også ejet af Tina Søgaard. Ja. Men det er så også ejet af SKT Søgaard Holding. Så tænker man, okay, det er jo nok bare hendes holdingselskab, fordi det giver god mening at have det. Ja. Men det holdingselskab er så ejet af TS Develolab APS, som har 25% af det, og så Tina Søgaard. Okay. Og TS Develolab APS er så 100% ejet af Tina Søgaard. Så det er jo så hende, der har både et holdingselskab og et APS-selskab, der ejer hendes APS-selskab. Det er alligevel meget syret, fordi det er så lille et mærke, og meget knyttet op på den her person, der har startet et fedt mærke, der er bæredygtigt og sådan nogle ting. Ja. Og alligevel er der faktisk 3 selskaber og en konkret person involveret. Altså en ting er bare, at man selv kan holde styr på det. Altså, det skulle da vildt nok. Men det er nemlig ret vildt at finde ud af, altså hvor mange led der er i de her produkter. Ja. Fordi jeg kan da godt bare tænke, så for eksempel ham Henrik der fra Naturlig, det er jo bare ham, der så sidder på det og sådan noget, men selvfølgelig... Ja, det var vores havremælk der. Ja, selvfølgelig er der jo flere involveret, både til at støtte op om produkterne og produktionen, og nogen, der er også interesseret i at hive nogle penge ud af det, for at... Ja. Altså, fordi det er jo også, jeg tænker, der er med hele det her investeringstema, ikke? At der er jo både det der med at ville gøre noget, fordi man synes, de er fandme fede at støtte op om, og så er der jo det der med at lægge nogle penge strategisk for at håbe på, at det giver nogle flere penge. Ja. Og så det kan det være sådan lidt lige meget, hvor man så lægger det, ikke? Afhængig af, hvem man lige er, med ens værdier og... Det vi kan da også godt det tage naturligt. Altså det er så ejet 100%. Naturlig Foods AS, det er vores havremælk, er ejet af Dragsbæk AS. Dragsbæk AS er ejet delvist af MN Holding, og så dem, der hedder Orkla Foods. Og Orkla Foods har så 60-90%. De er relativt store. Og dem har jeg faktisk aktier i. Og dem har du aktier i gennem pension. Og Orkla Foods er så Orkla Food Ingredients AS og sådan noget. De har alle sammen nogle sådan kryptiske navne, når man kommer sådan lidt længere bagved. Ikke? Men altså, så er der altså heller ikke noget at sige til, at sådan en almindelig type som mig bliver hægtet ret meget af i alt det her. Præcis, altså. Og det gør jeg også. Og vi har brugt en halv time til en time nu på at kigge på det. Og jeg må indrømme, at jeg gav op med Wewood, dit ur. Mit ur. Amerikansk ejet, som oprindeligt er italiensk, men jeg kan sgu ikke lige gennemskue, hvor de kommer fra. Nej, men nu, jeg kunne bare se noget med, at de var rykket til Nord-USA. Og så fandt jeg så ud af, at det bliver produceret i Indonesien og Kina. Okay. Altså, hvor det så også er sådan en... okay. Ja, ikke? Fordi det tænker man ikke lige. Nej. Fordi at det netop er sådan, vi tager bare lige det her træ, der ligger her, og laver et fedt ur, og så henter vi nogle flere træer, ikke? Men altså, hvis John, der er rundt op i Nordamerika. Ja, præcis, i hans skjorte og fælder nogle træer.
Og så sætter de det hele ned til Champion Swing, som sidder under kummerlige forhold og producerer et flot ur, ikke? Shit. Ja. Ej, jeg ved ikke, om det gør det. Vi ved jo ikke, hvilke forhold der er der. Og det er jo det. Men så skulle man jo gå endnu mere journalist på den og rejse derned. Det altså, det bliver sæson 2. Fanden, skal vi fandme have nogen sponsor? Ja. Ej, men altså, det er jo virkelig... Altså, der er ikke noget at sige til, at man som forbruger står lidt af på det her, og bare har brug for nogle certificeringer, og at både vores, altså, at FN og, vores regeringer, og altså, at der også politisk bliver lavet nogle initiativer, der gør det nemt som forbruger at købe, altså bæredygtigt, eller købe i hvert fald noget, som man ved er lavet nogenlunde ordentligt, ikke? Jo. Og så tænker jeg, at nu er vi jo lidt nysgerrige på, hvad du har med til os i dag af udfordringer. Ja, men altså, det var jo virkelig svært for mig at svare på nogle af jeres sidste spørgsmål, for jeg havde virkelig lyst til at give jer udfordringen der, da I stillede de sidste spørgsmål, fordi at min udfordring er faktisk til jer og til alle andre, altså at reflektere lidt mere over ens majoritetskategorier. Eller i hvert fald ens kategorier. Mm-hmm. Hvis det er muligt, så kan jeg sådan lige lave en lille indflyvning til den. For jeg plejer altså at bruge mig selv som eksempel her. Og det er altså for eksempel for det første, at jeg er cis-kvinde, så identificerer mig som cis-kvinde. Og jeg var relativt gammel, før jeg fandt ud af, at jeg var cis-kønnet. Det har noget at gøre med, at da jeg blev født, da lægen, og se her, jeg vil gerne sige han. Det er simpelthen så utroligt, at lægen, han tog mig op. Det ved jeg jo ikke, om han var. Ej, så nu siger jeg han igen. Forfærdeligt. Nå, men da lægen i hvert fald løftede mig op til min mor, så sagde vedkommende, det er en pige. Og det har jeg haft det rigtig fint med lige siden. Hvis jeg identificerede mig som transkønnet, så er det ret sikkert, at jeg er blevet klar over det noget tidligere. Den anden ting er, at jeg er hvid. Der har vi været en lille smule inde på. Jeg er hvid, det bliver jeg også ret sent klar over, og som jeg også sagde tidligere, hvis man ikke er det, så er det noget andet. Jeg har en bonussøn, som er halv marokkaner. Han ved godt, han ikke er hvid, og det er nogle samtaler, der er kommet ind i vores familie på en helt anden måde, altså efterfølgende. Så er jeg ikke dansker, og det er jo et virkelig lille problem, fordi at jeg er hvid. Så jeg er ikke dansker, og jeg skal til indfødsretsprøve og alle de her ting, hvis jeg skal være dansker. Og der er rigtig mange, der siger, ej gud, Sara, det kan jeg se på dig, det tænker du. Ej gud, Sara, det havde jeg overhovedet ikke regnet med. Ej, skal du det? Ej, hvor åndssvagt. Og det tror jeg bare ikke, folk har sagt på samme måde til Mohammed, for eksempel. Så min danskhed bliver aldrig betvivlet. Det næste, det man plejer at sige, det er, at jeg er professor. Det er altså en minoritetskategori. Det passer meget godt overens med nogle af mine kategorier, men ikke så godt sammen med det der med at være kvinde. Så er jeg mor til 3 børn. Passer virkelig ikke særlig godt med at være professor. Det passer meget godt overens med at være kvinde. Og det sidste, det er en af de mere usynlige kategorier, som jeg også godt kunne tænke mig, at I fik reflekteret lidt over, hvad er det for en kategori, som man ikke kan se, og som man skal calles ud på, og det er, at jeg er gift med en kvinde, så jeg er lesbisk. Og det er sådan en af de ting, som også altså er vigtige både i dagligdagen og på arbejdspladsen. Altså nogle konkrete eksempler er, at når jeg underviser, specielt voksne, så bliver jeg nødt til at sige det ret tidligt. Fordi ellers så kommer der sådan nogle jokes som, ej, må det være dejligt at have så mange mænd i dit publikum, Sara. Og altså sådan nogle ting, det er også bare sådan, nej, egentlig ikke. Men så de der ting med faktisk at begynde at reflektere over det, og det gør jeg ret tit til mine kunder, til når jeg er ude og holde oplæg. Og her for ikke så lang tid siden, der holdt jeg et oplæg for en stor virksomhed, og der var det Sion, og han er stadigvæk hvid og mand og heteroseksuel, og hans HR-partner, hun er triple minoritet, som hun siger, kvindelig leder, person of color, og så også lesbisk. Og så lavede vi den her øvelse, og så sidder han og siger, puh, det er svært. Ej, det er svært. Og så kigger hun bare rigtig tørt på ham og siger hun, nej, det er det faktisk ikke. Og det er fordi, det er nogle ting, som nogle mennesker altid bliver konfronteret med hver dag, både på arbejdspladsen og ikke på arbejdspladsen. Men for nogle andre mennesker, så overvejer de det aldrig.
Så det er min udfordring. Brug noget tid på at overveje, hvad jeres majoritetskategorier betyder for jer. Jeg tror, vi skal hjem og tegne og finde en planche frem. Ja. Vi må lige grave ned i... Spændende. Ja, fedt. Tak. Og folk må også gerne tage den udfordring derhjemme også. Det må de gerne, og de må også gerne tage den med deres team. Ja. Man har, i min bog, der er der en lille, tror jeg, model, man kan bruge, så man kan printe den ud og give den og hygge sig med den. Fedt. Sådan. Jamen, tusind tak. Vi har i dag haft besøg af Sara Louise Mur, og vi har talt om diversitet og ligestilling, og alt var at høre til det område, og alligevel overhovedet ikke det hele. Dig kan man følge på LinkedIn. Og hvor er det ellers, man skal holde øje med dig, hvis man gerne vil blive klogere? Jeg er så jeg er så dårlig til det der. Min projektleder siger, du skal mere på Twitter og på alt det der. Har du en postadresse, man kan jeg har en postadresse og en e-mailadresse. Altså inde på CBS' hjemmeside er der selvfølgelig min profil. Der er også, jeg er akademisk direktør for vores platform i Diversity and Difference, hvor vi laver en masse arrangementer. Så på cbs.dk/diversity, der kan man melde sig op til vores nyhedsbrev, så man kan komme med på vores arrangementer. Men ellers LinkedIn, Facebook. Min store søn kalder mig en boomer. Okay. Det er jeg altså for ung til. Men det opfører mig som en. Fedt. Og som altid, så er vi jo også rigtig interesserede i din feedback, kære lytter. Så skriv nu til os på bæredygtighedivirkeligheden.dk eller på vores Instagram. Og ja, så ser vi jo gerne, at den her podcast, den rammer lige det behov, du har, når det kommer til at realisere dine ambitioner i forhold til bæredygtighed. Og som vi har lært i dag, så har vi faktisk alle sammen et ansvar. Vi har alle sammen noget, vi kan gøre nu. Så det håber vi, at du vil gå ud og benytte dig af. Tak for i dag. Tak for i dag.